Gaming Guy Hvor? Og ja, det her, det er så det som der skete, hvor Ivar han sagde, at der nok var ild i bilen. Men ja. Det er bare mig, der vejer meget. Ja, jeg er åbenbart så fed. Så nu får jeg se, der tager lige 48 sekunder. Friendly Predator missile inbound. Plus, Jeg så den igen. Jeg kan ikke lade være med at grine. hvordan kan det lade sig gøre? Det er jo fucked up. Du vejer meget, Mike. Ja. Okay, og så er det mig, der leger mongol med det der free cam. Jeg kunne ikke ramme F2-knappen til at starte med, så det tog lidt tid for. Okay, så gør vi. Og nu kan jeg så se, hvor meget jeg vejer. Fuck! Det er fucked. What the fuck? How the fuck is it possible? Din vægt. Hvad? Din vægt. Ja, tak. Jeg skulle ikke æde det der... fuck de der muffin ting der. Cupcake. Cupcakes! Ej.